Hej og velkommen til min videoblog. Jeg hedder Michelle, og jeg har finisher SM webshoppen uniquelady.dk. Og jeg kom lige i tanke om, at jeg synes faktisk, at I skulle høre noget om blindfolded, som på dansk også kan kaldes en natmaske egentlig. Vi sælger dem de kan få dem som natmasker i magasin, mange forskellige undertøjs- og lingeriebutikker. Her der har jeg et blindfold i læder med en elastik rundt om, så det er nemt at justere og bruge. Det er sådan, når man bruger blindfold, så afskærer man den her person, som har blindfoldet på, muligheden i at se. Så sanserne i kroppen, det er ligesom om kroppen vender sit fokus fra øjnene, som jo er en meget, meget stor visuel del af os at være mennesker, til at bruge sanserne som for eksempel høresansen, følesansen og duftesansen. Det kan give nogle super fede ting under sex, under forspil, hvis man bruger massage indimellem, så man giver sin kæreste eller partner et blindfold på, sådan her. Og så bruger sine hænder og sin tunge til at lave massagebevægelser og slikkende massagebevægelser op af ryggen, ned over ballerne, omkring skamlæberne osv. Visker i ørerne, så man bruger de andre sanser, som den her partner har, i stedet for synet. Så det er ligesom om, at den her person, din kæreste for eksempel, vil ligge og fantasere og tænke over, hvad foregår der nu? Hvad bliver det næste? Og så videre. Og det vil på en eller anden måde stimulere sanserne. Samtidig så vil det også give den her person en eller anden sensationsfornemmelse af, at man ikke helt ved, hvad der foregår. Og man glæder sig, og man begynder sådan at tænke på, okay, hvad bliver det næste, han eller hun gør? Hvad bliver det næste? Det kunne være, at man kunne gå ned og stimulere klitoris, give et blowjob, hvad ved jeg. Men i hvert fald, så går blindfoldet ind og gør det der med, at man bliver sådan lidt inde i sig selv, man begynder at tænke over, hvad der foregår. Man bliver måske også lidt sårbar, og derfor så bliver nærvær lidt nemmere at vise. Fordi et kram, når man har blindfold på, jo på en eller anden måde også kan give noget nærvær og give noget tillid, noget kærlighed. Så blindfold er et rigtig godt redskab at vise sin kærlighed, sit nærvær på en helt anden måde, end man normalt gør. Man bruger det også i SM, som sagt, i SM-seancer, fordi det også, som sagt, giver den her sensationsfornemmelse. Og det er et super godt redskab, et rigtig godt til en romantisk aften, hvor man skal forkæle kæresten. Så man kan blindfoldet på først, tage ham eller hende i hånden, lægge hende med ind i sengen, måske noget reb på hænderne, alt efter hvor grænserne går, hvad det er, man har lyst til at lege med. Nogle aromalys, nogle massagelys, tænde nogle af dem lidt inde i rummet, så der bliver godt gang i duftene, fordi duft jo også påvirker os. Så man får sådan en rar og varmende, oplevende fornemmelse, når man ligger der med blindfoldet på. Så giv hende eller ham lige 2-3 minutter med blindfold på, til lige at ligge og fantasere og tænke, hvad sker der nu? Og så går man ellers i gang med forspillet. Kærtegn, massage, slik på øret, visken i øret. Prøv at tænke på, hvad han eller hun normalt tænder på. Og prøv at bruge det. Og brug de her blide berøringer, men samtidig også en gang imellem lige understrege, at du altså er her lige at give en god massage fornemmelse op på kroppen, eller lige ryste lidt på ballerne. Det kan også godt give en super lækker effekt. Fodmassage kan også være super lækkert. For nogle mennesker er det lidt grænseoverskridende, men når så blindfoldet på, så ligesom om, så har de ikke på samme måde en forudindtaget mening om, hvad der foregår. Så fodmassage ned lige at strække ud i foden, bevæge og massere de der erogene zoner, vi har i foden. Foden er faktisk noget mere følsom, end man lige tror. Så det var i hvert fald lidt gode idéer om, hvad man kan bruge sådan et læderblindfold som det her til, som du jo kan købe i shoppen. Det er ikke så frygteligt dyrt. Du kan købe det under blindfolds og masker. Så kan du kigge derind. Har du nogle spørgsmål, har du nogle emner, du synes, jeg skal tage op, så er du velkommen til at sende mig en e-mail til brevkasse@uniquelady.dk. Der besvarer jeg emnerne, og du er altid anonym, når du sender mig en e-mail. Jeg bruger ikke dine informationer til noget, udover selvfølgelig at besvare de spørgsmål. Men dit navn og din adresse, dit e-mail og så videre, det skal jeg ikke rigtig bruge til noget. Så måske kan de spørgsmål og dit emne komme andre til gang. Jeg håber i hvert fald, at du har været glad for at kigge med. Tak fordi du kiggede ind, og så må du have en super god dag.